de overbefolker inde hos den unge målmand Sølvand. Både Mads Greve og Kjartan Finnborgerson står derinde. Den der kommer kort til grøn, der Fremand Hænder, Ojala, han er hurtigst over den. Hovedet stod over i sidenettet, og så gik den ikke længere for Vendsyssel. Vejle Boldklub er kommet på 1-0. Og på noget, der ikke var en chance, kan man sige, men det er der også en kvalitet i. Lidt tilfældigt, eller meget tilfældigt, man kan godt hætte ind selvfølgelig her. Men presset har været hårdt på Vendsyssel. Ojala, ja. Se lige, hvordan han kommer under den her hæl aflevering fra Grøn, og så er han altså bare hurtigst over den. Den er jo sparket for lavt, uden tvivl, og så alligevel Grøn hurtigt opfattende og tager chancen. Og så bliver det lige pludselig suverænt godt lavet, og rigtig, rigtig, rigtig godt hættet ind. Ojala med sit andet sæsonmål for Vejle Boldklub, scorede også i 4-0-sejren over Fremad Amager. Deres største, bedste mulighed. Og så går det en anden vej, Wahid Fakir med chancen over for Sølvand. Den går ind! 2-0 Vejle Boldklub, og det er den pure unge Wahid Fakir, der igen, alle gode gange tre. Han scorer tre mål i Nordic Pet Ligaen, men det kommer altså lige på ryggen af et muligt straffespark. Ja, det gør det. Kæmpe mulighed, så løber han, og han tager chancen. Tror på det. Det er ikke verdens største chance. Der, godt forlænget. Og holder sig foran forsvaret. Prøv at se, i positionen langt udefra. Tager chancen. Og lille drop, eller hvad? Ja, det er det. Det er det. En lille drop af Sølvand, ja. Ellers har stået en rigtig god kamp. Han reddede en god chance lige for lidt siden, men her der kommer han desværre, den unge keeper, til at se ikke alt for godt ud over for Wade Fagir, der får fuld valuta for at tage chancen. De seks af dem henter det jo. Hvis Vejle tager en med et, og de vinder med et par, så som man siger, målscoren kan de jo godt nå. Men det kan de. Den når de ikke, det andet. Det er Vejle, der gør det. Vejle tager nemlig tre point her og har gjort sit.